Okay, vi har taget smut ind i Baboon City, og der er faktisk blevet lavet en hel del om herinde siden sidst. Så vi går lige og er lidt forvirret over, hvad der skal ske herinde. Men fastmærkets trampoliner er en fandme sjov, så lad os prøve at få en dag ud af. Det var sgu da meget pænere. Jeg har fundet ud af, at hver eneste gang jeg tager afsted hen, hvor der er trampoliner, så bliver jeg ownet af mindre øje. Det er sådan ret træls, når det kommer til den. Hallo drenge, vi er med på en YouTube-video. Ja. Det er gerne med. Hvor mange subscribers har du? Jeg har kun 156. Men jeg laver YouTube for sjov. Ja. Ved I det? Ja, hvad så? Men så skal I bare lave nogle tricks. Fordi I åbenbart meget bedre mig. Og det kan jeg ikke klare. Okay, ved I det? Ja. Så ved vi, prøver at køre nogle klip med dem. Han kørte næsten videre. Og en her, du er skæv! Vi er lige i gang med at lære en knæk på træet, prøve at køre backflip. Nu skal Christian køre backflip. Ja, du har masser af plads. Ja! Wow! Christian har kørt backflip sådan, jeg tror det er 8 gange i alt nu. Og første gang, jeg kørte han backflip på en trampolin for Jysk med mig. Mega fedt, nu har han kørt det på en springtrampolin. Ja, det er fedt, ikke? Skal jeg prøve at køre double front? Det gør du bare. Jeg kommer lige ned. Meget bedre. Det er ikke op til loftet, det der. Kom nu! Den var grim! Ja da! Det var ikke det der! Og op front! Hvad var problemet? Og back! Okay, hvis jeg ser mega mongol, så er det fordi, at jeg hopper meget. Jeg skal lige prøve at køre ball out med kameraet rundt, fordi jeg kommer okay højt op på den trampolin her. Så vi prøver at holde sig galt. Det er meget godt. Ja, okay, her fisk. Næsten. Jeg er fanget i folk, der kan lave alle mulige tricks, jeg ikke kan. Jeg skal aldrig være med. Lige om jeg har nok faktisk over det hele. Ja.
Der får så et billede af, at han laver den backflip, og den rører af, og det bare siger... Jeg lover dig, at jeg kan sådan en kæmpe flink, han har lavet. Det er sjovt, hver eneste gang, at enten er i Babu City, eller i Rush, eller hvor fanden jeg er henne, så er altid... 14 og ikke knægt, der er bedre mig. Det er 30, og så er der ham der, jeg kan huske, han starter på. Han har sagt det 18 gange, men jeg kan ikke huske det. Og jeg har fået at vide, at jeg har mødt en eller anden speciel person. Prøv lige at komme herhen. Er han bedre end dig? Nej. Nu har jeg fået at vide op til flere gange, at du er Global Jens. Er det rigtigt? Ja. Kom lige herhen. Har du noget, du godt vil sige? Der får han lige pølse. Ingen kommentar. Prøv lige at få trampolinen til at larme lidt mindre. Prøv lige. Christian, gå ud af lava. 2, 1. Han kendte den godt. Andy's coming. Jeg ved ikke, hvad man gør med det, når man går herned. Og så går herned, ikke? Eller noget. Jeg ved det ikke, men det er sindssygt. Okay. Han slog sig. Vi tænkte, vi skulle gå rundt og finde på en eller anden ting. Der er sådan en kæmpe skydeskive der, vi skal tjekke på. Så... Jeg har slået en lille dreng i min kamera. Lad os prøve at se, hvad det er for noget. Det er ikke målet, det er der. Så er det her, hvor det faktisk kan komme. Så er det bare en pind over, og så er det i kurven. Jeg tænker sådan, at den er ikke sådan en god tommelier, så det er ikke målet, det er flint. Vi har lige fundet ud af, at det kan godt være, at vi er pænt. Mig Christian. Vi er mongol til spring, åbenbart, for der er 14 år, der ikke stikker os. Men vi er også mongol til airhockey. Fordi ham der, han snyder. Han snyder for alle pengene. Og Christian, han skyder selvmål. Okay, bare glem hvad jeg sagde. Og jeg har så glemt, at jeg får sådan en fanden havde en puk lige i hovedet hjemme. Men lige er lige hoppet fra og skulle hoppe på trampolin og det, så kører sådan lidt rundt omkring her, så det kan være sjovt. Så vi kan lige prøve at fylde det her lidt, uden det går helt galt. Jeg kan overhovedet ikke følge med på ting her. Så syg jeg på kameraet. Ja, Christian, hvordan føles det? Jeg føler 200. Jeg føler mig 200. Hvordan føles det? Føles hvad? Det ved jeg ikke, men jeg får som fandt af at få den der airbold i hovedet. Eller hvad det hedder. Vi finder på et eller andet, lad os komme. Kommer ikke med på et eller andet. Sidste valg. Hvorfor ikke? Jeg skal prøve at brække noget her, hvad jeg kan bruge det. Ja. Jeg har tænkt dig. Nu er han bedre end dig. Han er bedre end dig. Han er fuldkommen her, jeg kan nok. Han forhøjer ikke på vej. Det er 10 sekunder, der er kun 100 sekunder. Nu bliver det hurtigt, nu bliver han kastet af. Vi har været her et par timer nu, og vi er stadig i gang med at lære Stefan at køre backflip. Han bliver bedre og bedre til det nu, men nu begynder der at blive sådan en person, der begynder, at han angriber os lige pludselig. Det er faktisk pænt farligt. Vi prøver at se, at han kører med her. Lige præcis. Det vi gør med, inden vi går hjem i hvert fald, og inden han går hjem, så skal han kutte den, så vi gør noget godt for en person. Vi har også mødt en hel masse, der har spurgt til YouTube-kanalen. Det er voldt awesome. Altså, det er en fed måde at få noget overskud til YouTube-kanalen. Så. Men der er rigtig, rigtig mange herinde, der har spurgt efter YouTube-kanalen. Vi har også fået den. Og mange af dem, det er dem, der er med inde i, hvad hedder det, med i vloggen her, så det er vold nice. Nice, Christian! Det er vold fedt, så nu tror jeg lige, at vi stiller kameraet, så vi prøver at springe, måske det skifte til at holde lidt og sådan noget. Så vi skal prøve det her. Der er måske en smule slører. Det var han første gang, han gjorde det på til en skumgrav for gulvet af, næsten, så...
Han skal nok klare det, det bliver vold nice. Up front. Ja, dude. Christian han er ikke sådan helt vild, når det gælder om at køre, hvad hedder det, flows og kombi og sådan noget der. Det, det han gjorde det der, det synes jeg faktisk er mega stort. Så, giv ham en hånd. Nå, vi finder lige ud af, om vi skal køre noget mere her. En eller anden form på træk lige hurtigt hurtigt snart, så vi har ikke så lang tid igen. Men vi har så også været her 4 timer snart. Der har vi haft en halv time eller sådan noget. Ja, 3 kvarter til en halv time. Så vi får de stille kameraer afsted, så vi prøver at se, hvor meget plads der er til webkameraet ind også. Nå, jeg ved ikke, hvad det er, men der er et eller andet. Okay, vi kører det her til en hel nats vlogtur, hvor at vi vil stoppe nu her. 25 minutter. Er det rigtigt? Jesus. Prøv at, jo, 25, så vi skal ikke gå. Hvad er det klokken? Hvad er det klokken 5, skal vi gå? 1, 2, 3, 4. Så er vi der klokken 1. 1, 2, 3, 4. Vi har i hvert fald stoppe vloggen nu her. Vi har vlogget i næsten 4 timer nu her. Så masser af klip, og vi har... Jeg vil faktisk sige tak til alle dem, der siger hej og været med ind på vloggen her. Det var vlog nice. Okay, det er helt til en oplevelse. Tak, du siger selv. Nå, så fuck dig. Jeg følger alligevel. Nå, vi ses igen i en anden vlog. Jeg fik at vide af... Lasse, var det ikke, han hedder? Jeg ved ikke, hvem han hedder. Jo. At jeg bare skulle gå efter en kaboom. Og... det vil jeg gøre nu. Så... jeg har lige gjort det et par gange, så skud ud til Lasse. For at rent faktisk bare sige, at jeg skal gøre det. Det er vold nice. Så nu vil Christian lige overtage kameraet i næste klip, og så prøver vi. Det er nice. Igen, jeg stoppede vloggen før, men jeg vil gøre det nu her. Igen, tusind tak til alle, der har været med i den her vlog her. Ikke vidste, hvor jeg var, så har igennem det her trampolin-community faktisk fundet ud af, hvem jeg var. Det er vold nice, og det er det, der faktisk gør, at det er så fedt at lave vlogs nogle steder her. Selvom jeg ikke er den bedste til spring, og så lærer jeg igennem det hele. Det er mega fedt, og så lærer andre mennesker at kende. Og det ved jeg, synes Christian også faktisk er meget fedt. Jeg siger, det er meget fedt det med at komme ud og ligesom få et større community inden for det her YouTube. Selvom jeg er den største, men så er folk med at kigge med og kommer med god respons, og det er mega fedt, så keep up with that. Hvis I kunne lide vloggen her, så smid lige et like, og igen, hvis I er helt nye og lige har været se mig i dag, så husk at subscribe og hjælp mig på den måde med, at en større YouTuber end der jo er. Men det er mega sjovt, og jeg håber, at vi ses igen i næste vlog. Husk på igen, smid like, hvis I kan lide sådan her trampolin-vlogs, og så flyver vi os bare ud igen, så ses.